Først og fremmest så er det jo mange, der vælger sådan en klassisk løsning som en kombivogn, hvor man senere hen kan skifte den her liggemål-del eller den her carrycot ud med en klapvognsversion, som følger barnet fra cirka 5 måneder og frem. Det, der er fordelen med sådan en barnevogn som det her, det er, at de typiske klapvogne eller kombivogne, de har drejehjulsfunktioner, sådan så at de er lidt nemmere ved at navigere i, når man skal ud i byen eller på brosten eller på en vej med asfalt, som gør, at man lidt nemmere kan navigere rundt, uden at man skal ned og løfte i selve håndtaget og sådan flytte barnevognen lidt mere fysisk. På den anden side, så kan man sige, at liggemålet er det kortere, så det er begrænset i, hvor lang tid ens barn det som passer ned i selve liftdelen. Og det gør jo, at nogen overvejer, at man skal have en reel barnevogn, som man kender fra gamle dage her i Danmark, hvor man har et lidt længere liggemål, som kan bruges helt op til barnet er cirka 3 år. Der er jo fordele og ulemper ved begge dele. Jeg skal nok komme ind på, hvad der er væsentligt at kigge på, men jeg synes, at tendensen, jeg ser ude på gaderne, det er, at rigtig mange mødre og fædre, de vælger en kombivogn, fordi at det rent praktisk måske er det, der giver mest mening. De er typisk lidt mindre, så man kan have dem i bilen uden problemer. De er nemmere at folde sammen. De har som regel altid drejehjul. Og så har det også en medfølgende del, som gør, at man kan skifte liften ud med en klapvognsdel, som typisk også kan lægges nede, hvor nogle børn og babyer også fint kan sove. Det, der er også væsentligt at kigge på, det er selvfølgelig, hvad er det for et behov, man har. Er det sådan, at man går lange ture i skoven, så er drejehjul jo ikke ligefrem en fordel, fordi med et ujævnt terræn, jamen, så kræver det faktisk mere stabilitet af barnevognen, og så snart at man får en barnevogn med drejehjul, så mangler man lidt på stabiliteten i forhold til ujævnt underlag. Samtidig så kan hjulene, de er simpelthen for små og for lidt robuste til at kunne køre over kogler og rødder og mos og hvad der ellers er i en skovbund. Og derfor så vil en klassisk barnevogn med større 4-punktshjul være det rigtige valg i det tilfælde. Hvis man til gengæld bor i byen, så kan man sige, at drejehjul, det giver rigtig god mening. Det kan være tungt for både arme og ryg, og hele tiden skulle manuelt gå ind og flytte og løfte ned i barnevognen for at rykke den fra side til side. Samtidig så kan man så sige, at den er meget mere fremkommeligt i forhold til både elevatorer og i en gågade, hvor der måske er smalle åbninger eller mange mennesker, så fylder den mindre. Den er både smallere i selve stellet, men den har også et markant kortere liggemål, således at man ikke kommer til at føle, at man går rundt med en ret stor, massiv barnevogn. Så mange vælger at have en barnevogn, eventuelt en brugt version, stående på sin altan til søvn eller ud i sin have eller gårdhave, og andre vælger at have en barnevogn, som er den, de primært bruger. Og det er jo ikke noget, der er rigtigt og forkert. Jeg brugte selv en barnevogn til mine børn og har været glad for det, men flyttede også hurtigt over til en klapvognsdel, når de blev lidt ældre, sådan så jeg nemmere kunne komme fra A til B med børnene.